Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. Jeg ved faktisk ikke helt hvad jeg kalder den her video, fordi det er ikke sådan sådan en normal titel. Ej, jeg ved det ikke, men det her det er sådan en, jeg tror jeg vil kalde den New Year New Me. For det første har jeg fået nyt hår, det har I nok lige spottet. Jeg har fået 20 cm klippet af, og jeg har fået det farvet gråt. Gråt, hvidt igen, og jeg er super glad for det. Jeg synes det er mega fedt selv, og det er mega sharp, og der skulle ske noget nyt, fordi at der er nytår, der skulle ske noget nyt med mig. Jeg blev nødt til at blive sådan lidt mere, altså forandring fryder, ikke? Fordi at 2014 var jo rigtig, rigtig hårdt, eller det var hårdt for mig. Det var også skide fedt, det var et fedt år, men det var det år, hvor der skete allermest for mig. Jeg keder, jeg ikke fik lavet sådan en video her i 2014, men jeg havde fået travlt med julekalenderen og havde lige brug for et break, men jeg håber det er okay, så nu laver jeg den nu, og hvad der sådan kommer til at ske her i 2015. Fordi at 2014 var som sagt virkelig fedt. Det var et vildt år, der skete så meget. Og altså min YouTube-kanal er jo eksploderet i 2014. Altså det er jo, og det er jo, ja det er sygt. Altså jeg er kommet med i Splace, som helt sikkert er det fedeste i min YouTube-karriere nogensinde her. Jeg er kommet med i det netværk. Jeg er evigt taknemmelig for, at jeg er en af dem, der er med. Fordi at det er... Det er virkelig, man fatter slet ikke, hvor fedt et fællesskab vi har, fordi vi har den her samme interesse. Det kender I vist også nok, hvis I går til håndbold eller fodbold eller et eller andet. Det der med, at man har den samme interesse, det betyder virkelig, virkelig meget. Og det er jeg bare virkelig, virkelig glad for. Jeg har det specielt rigtig godt med to, og det er jo så IQ og Christian, som bare virkelig... Jeg er virkelig, virkelig glad for. Jeg har det også skide godt med Oscar. Man har det godt med alle sammen, men lige IQ og Christian, de er virkelig bare... My boys, I love them. Altså sådan, så man kan virkelig, jeg kan virkelig godt mærke, at det, også pigerne Simone og hvad hedder det, og Julia og sådan noget, man klinger bare, og det er så fedt. Altså, jeg elsker det simpelthen. Jeg er så taknemmelig for at være med i Puh, det er det bedste nogensinde. Men i hvert fald, ja, så er det det her new year, new me. Og hvad hedder det, for det første så fik jeg klippet mit hår, og jeg fik det farvet. Farven var ikke noget nyt. Lidt, den er lidt anderledes end sidste gang, lidt mere kold og lidt mere grå. Men jeg tænkte, let's do it. Der er mega mange, der har sagt, at jeg har sølvhår, men jeg er ligeglad. Altså, det, jeg synes, det er fedt, og jeg synes, det er anderledes, og jeg synes bare, at det er mig. Og det er jeg sagde mig glad for, men undskyld, jeg lige røg lidt, men jeg har ikke vendt mig til det endnu, fordi det er meget kortere, end det plejer at være. Udover det, så vil 2015 blive et år, som... der kommer også skub i tingene, og der kommer til at ske nogle ting. 100% hvad det hele det er endnu, det ved jeg ikke, for det kommer meget løbende og spontant, når man arbejder i den verden, jeg arbejder i. Så er det meget sådan spontant, det du skal gøre, og du får et job, og du skal skynde dig, og du skal, du ved, det er meget spontant, og, men jeg kan godt lide det, jeg synes det er fedt. Men ja, udover det, så i 2014 her, slutningen af 2014, 2015, og starten af 2015 hedder det, har været lidt svært for mig. Jeg har døjet med noget stress eller noget, tror jeg vi er kommet frem til. Det er med noget, jeg har haft sådan en følelse i kroppen af, at der har været noget i vejen hele tiden. Trods der er sket så mange positive ting i mit liv på det sidste, så har jeg haft sådan en negativ følelse inde i min krop hele tiden. Fået kvalme, har feber, har jeg selv følt, at jeg var brandvarm og sådan noget. Hvor min mor har rørt ved mig og sagt, nej, du er altså ikke så varm, Christine. Og der kan jeg godt mærke, at jeg har fandme kørt hårdt på mig selv, især i december der. Og det tager hårdt på mig, også når jeg går i skole. Hvilket bare skal overstås nu. Altså, vi har terminsprøver her i den næste uge, der er lørdag i dag. By the way, holder jeg familiefødselsdag lige om et kvarter, så jeg laver lige den her rimelig spontan. Men jeg bliver nødt til at... ja, det er svært. Det er pisse svært lige at få det hele til at hænge sammen nogle gange, når man også går i skole og... Nu skal jeg have de her terminsprøver og sådan noget. Det glæder jeg mig egentlig til, fordi vi er pisse tidligt fri, og jeg føler ikke rigtig, at jeg har nogen problemer med det. Bare jeg går ud med imellem 7 og 10 i matematik og dansk, så er det fint for mig, og det regner jeg stærkt med at gøre. Dansk er det vigtigste for mig. Så ja, jeg står fint nok i skolen, og det er ikke fordi, at jeg ikke laver mine ting og sådan noget, men du ved, den der med, at du kommer hjem klokken 3, og så skal du lige filme, og så skal du lige... Så har du også lige nogle venner, du skal passe og sådan noget. Det er ikke så nemt altid, men ja, derfor er det nok... der er mig rigtig... Og også det der med, at... fordi jeg føler jo lidt, at jeg skal leve op til noget, fordi at jeg får konstant kommentarer med, om jeg ikke snart laver en ny video, om jeg ikke snart laver en ny video, og jeg ikke snart laver en ny video. Hvor jeg har det sådan lidt... Prøv lige at tænke jer om, jeg har lige lavet 24 videoer i december, altså... Rolig nu, 24 videoer, det er hvad jeg måske normalt vil lave på et halvt år.
Altså, og det har jeg lavet på en måned, så jeg forstår ikke helt, hvorfor der er nogen, der hungrer så meget. Altså, det, jeg synes, det er vildt, men det er også fedt på nogle punkter, men det er bare hårdt. Altså, jeg har lige taget break her og sådan noget, så jeg er sikker nok, jeg vil lave en video sådan, hvad det, hver tredje dag eller sådan noget. Men jeg ved sgu ikke, om det kommer til at holde, fordi at lige nu, der er det i hvert fald lige sådan et, jeg skal lige have mig selv på plads, før jeg skal dele mig selv med resten af verden, altså. Udover det, så min uddannelse er der rigtig mange, der har spurgt ind til. Jeg skal på efter sommerferien, skal jeg på noget, der hedder digital medieuddannelsen her i Aalborg eller noget sted, jeg ved det sgu ikke. Altså, og det er udelukkende for at styrke mit arbejde. Det er vist noget med noget videoredigering og sådan noget med at kommunikere og sådan noget, og med de medierne, altså sådan digitale medier. Sociale medier hedder det og sådan noget. Jeg ved ikke helt, men det skal jeg i hvert fald, hvor man skal gå i grundskole i et år. Det er en erhvervsuddannelse, hvilket kommer bag på mange, når jeg siger det, men det er det. Jeg skal ikke på noget som helst gymnasie. Jeg er en mønsterbryder på det område, fordi at i dag synes jeg, det står så højt i Danmark, at du fandme skal på gymnasie, du skal være læge, og du skal være advokat, og jeg ved fandme ikke hvad. Det er da fint nok, man gerne vil det, men der er bare ikke plads til det i den sidste ende, når alle gerne vil være det. Ej, undskyld, jeg skulle lige have det der ud, men det er sådan noget, der godt kan pisse mig lidt af. Jeg skal på den her erhvervsuddannelse, hvor den består af en grundskole i et år, altså i 10 måneder, et skoleår. Og bagefter skal jeg så i praktik i 2 år, og dem tager jeg i København, regner jeg med. Så et eller andet sted i København, hvor det bliver mega nice. Fordi jeg skal bare derover med det samme, så jeg er nok 17,5, når jeg flytter derhen og kommer på egen ben og sådan noget. Men jeg ved selvfølgelig ikke, hvordan planen bliver endnu, men det er sådan lidt planen, den er lige nu. Og sådan noget, og jeg glæder mig helt vildt meget til at komme i gang og komme væk fra folkeskolen og komme ud og lave noget praktisk, fordi at det er ikke mig at sidde med snotten ned i en bog dagen langt, det er det bare ikke. Men ja, 2015 bliver også et år, hvor jeg måske lige skal tage mig lidt sammen, fordi at på det sidste har det været lidt svært for mig, og det her, det kan jo godt lyde pisse nedladende, og det er jeg ked af, hvis det gør, men jeg håber lidt, I kan forstå mig, at på det sidste, nok de sidste 2-3 måneder, er det begyndt at sådan, gå op for mig, hvor mange mennesker, der egentlig i virkeligheden ved, hvem jeg er. Jeg ved jo godt, at der er mange, der ved, hvem jeg er, men sådan noget med, at du ved det der, men du går på gaden, når du bliver stoppet og sådan noget, det er også fint nok de fleste af gangene. Det er fedt, og det er hyggeligt, og jeg elsker det. Men nu er det, jeg synes kun i de sidste par måneder, at folk er begyndt at være sådan, du ved, så kommer folk og bare tager fat i mig og siger, må jeg få et billede med dig? Hvor jeg bliver sådan lidt, ja, så de første par gange var jeg i hvert fald sådan lidt, ja, så får de billeder, og de går igen. Uden at sige andre ting. Altså, jeg har det sådan lidt, at der bliver jeg ej, og jeg bliver sur, og jeg bliver ked af det, fordi at jeg føler mig som et objekt, jeg føler mig som en ting, som er fedt at have et billede med, og så skrider man igen. Jeg har det sådan lidt, hvis man gerne vil det, og hvis man gerne vil i kontakt med mig, så skal man endelig bare komme med en førende samtale, og sige, altså, når jeg elsker, når folk kommer og pisse søde og siger, Christine, prøv her, det er så fedt, du laver. Jeg vil rigtig gerne have et billede med dig. Må jeg gerne det? Er det okay? Har du tid? Og sådan nogle ting. Fordi det tror jeg bare, jeg er opvokset med, at det gør man. Man har den der høflighed. Og det er virkelig kommet bag på, hvor mange der egentlig i Danmark ikke har den. Fordi at det faktisk er hver anden eller sådan noget, der kommer og bare river i mig. Og siger, er du Christine Slot? Må jeg gerne få et billede med dig? Får et billede, går igen. Hvor jeg er sådan lidt, hvad skete der lige der? Fordi jeg har det, og nogle gange kan jeg godt finde på at spørge, hvad hedder du? Altså sådan, for jeg bliver virkelig arg over, at folk overhovedet kan finde på bare at komme sådan, men jeg har snakket meget med mine forældre om det, jeg har snakket meget med folk ude omkring, altså sådan mig om det, hvor de siger, Christine, det bliver du nødt til at leve med, fordi sådan er folk, hvor jeg er sådan lidt, jamen det kan fandme ikke passe, man er sådan, altså jeg har det selv sådan, at hvis jeg så fucking Justin Bieber, eller en eller anden popstjerne, mega kendt, et eller andet, jeg er kommet til den konklusion, at jeg nok ikke engang ville gå hen og sige hej. Fordi at det har skræmt mig så meget, hvordan folk kan være mod andre mennesker. Altså nu er jeg ikke sådan en, der tager sådan noget sådan mega, mega sådan tæt. Men det kan fandme godt gå mig på nogle gange, at altså selvfølgelig er det lidt en krævelse i sig selv, at du er et anerkendt ansigt, og du går, og folk ved, hvem du er. Det er sådan lidt, at folk de vender sig om, men det vender man sig til, det har jeg vendt mig til, og det er klart, at det følger med i det, jeg laver. Men når folk så ovenikøbet, altså det er fedt, når folk kommer hen og imødekommende og sådan noget, men når de så ovenikøbet kommer hen og er pisse uhøflige, og nærmest bare altså siger det der, må jeg få et billede, og det gør de, det er ikke engang løgn, de kommer bare, må jeg få et billede, får et billede og skrider igen. Ikke noget med at sige andet, hej og sådan noget, og det værste jeg ved, det er når der kommer nogen hen, så stiller de sig foran mig, som om jeg skal starte samtalen.
Hvor jeg sådan lidt, det er dig, der kommer hen til mig, vil du gerne sige noget, eller hvad vil du? Fordi jeg kan godt, og jeg kan godt virke pisse arrogant, når man møder mig i virkeligheden, det ved jeg godt. Men det er sådan set på grund af den der, det, hvis du går arrogant mod mig, så bliver jeg fandme også sådan. Og jeg ved godt, at man skal være professionel på det område der, når man arbejder med det, jeg gør. Men hold kæft, hvor har jeg svært ved det nogle gange, fordi jeg virkelig ikke forstår, at der er nogen, der er så uhøflige, at de bare kan tænke, at jeg er et fucking objekt. Altså, undskyld, det bliver nødt til at komme ud, så til nogle af jer, der måske har gjort det, tænk lige lidt mere over det næste gang. Ikke bare med mig, altså fuck hvad jeg tænker, men med andre måske, hvis vi møder en anden. Fordi at, altså, ja, jeg tænker ikke, jo, jeg tænker over det. Jeg kan godt synes, det er pisse irriterende, at man kan være så uhøflig. Og det lyder virkelig nedladende, men det har det jo selvfølgelig slet ikke til alle. Det er måske en til 5% af folk, der kommer. Nej, det er måske ikke til 5%, der er faktisk en del mere, men det er måske til 2% af dem, der sidder og kigger med nu, at der godt kunne finde på at komme hen og sige de ting der, og det stikker mig på, mand. Så en anden gang, hvis I også bare, hvis I skal henvende jer til andre mennesker, så tænker jeg lige om først. Fordi det, fuck, det kan gå ondt på mig. Og det her, igen, ikke henvendt til alle. Jeg elsker, når I kommer hen til mig. Det skal I endelig bare gøre, men på en ordentlig måde. Ellers så bliver Chris ked. Men i hvert fald så vil jeg videre til min familiefødselsdag. Jeg har fødselsdag på tirsdag den 13. januar, det er den 10. i dag. Vi er 16. Woo! Men tusind tak, fordi I så med. I'm so happy about that. Husk at følge mig på Instagram, hvis ikke du gør det i forvejen. Og så glæder jeg mig bare til 2015. Det bliver så nice. Men vi ses i hvert fald i min næste video.